Blev du taget med tang? Nej, det tror jeg da bestemt ikke. Det, prøv faktisk, det forløb meget naturligt. Hvorfor blander du dig hele tiden så? Jamen. Der kan jeg lige så godt have lov til at sige. Her i Kloakministeriet, der er vi kommet så vidt, at vi skal ud og lave en lille præsentation. Og i dag skal vi præsentere materialet natursten. Ja, det er fordi, at når man arbejder som brolæggerne, det er jo, man kan blive anlægsstruktør og bygningsstruktør og brolæggerne. Det er ligesom, det starter på den samme måde. Men så er det, man arbejder med naturstenene. Så derfor så er det vigtigt, at man ved, hvordan man for eksempel håndterer sådan en brosten. Bliver nødt til at stoppe der engang. Det der, det er en chaufferisten. Fordi når du laver en brostensbelægning, så er det vigtigt, at man kan lave forskellige. Man kan lave noget med... Åh, der stopper jeg dig igen, fordi det der, Tobias, du har en chaufferisten i hånden. Brosten er meget, meget større. Hvad siger du? Chaucescu-sten, eller nogen kalder en den. En Chaucescu-sten, ja. Men det fordi... er det ikke. Det er jo det er en brolægger, jeg har arbejdet sammen med, der kalder den det. Det der, det er en chaucescu-sten. En brosten, den er væsentligt større. Det kan du ikke bare sådan stå og jonglere med på samme måde. Jamen har de... Jamen det er bare fordi, det kan det ikke. Hvis den er væsentligt større, så kan man jo ikke kaste med den. Nej, det kan man vel ikke, nej. Nej, fordi hvad hedder, den er faktisk ret tung, den her brosten her. Som en chaucescu-sten, ja. Og brostenen er meget, meget tungere. Hvorfor siger de så, at de kaster med brostenen over i København? Det gør de heller ikke. De kaster med chaucescu-stenen. Så siger de, det er jo forkert. Ja, det gør de. Eller så siger du, det er forkert. Jeg tror godt, det kunne være en brosten, den her. Det kunne godt bruges på en brostensbelægning måske, men det er en chaucescu-sten. Det hedder den altså. Mål er cirka 10 gange 10. Gange 10, gange 10. Garanti. Lad os kalde det for en natursten. Ja, så er det... Så når du laver en brostensbelægning, så er det meningen, at man kan lave forskellige mønstrene, og man kan lave påfugle færdamt, og du kan lave... Påfugle færdamt? Ja. Det er sådan, hvis man laver et påfugle færdamt mønster. Forbandt. Vel, Rasmus! Du er simpelthen bare hammer dårlig til at forklare dig hele tiden. Jamen. Ved du hvad? Jeg står her og kører på den store klinge, jamen. Og i virkeligheden, så kan du bare slet ikke lade være med at afbryde mig. Ved du hvad? Jeg tror, det er dit problem. Jeg tror simpelthen, dengang, da du blev født, så blev du taget med tang. Hva? Er det det? Blev du taget med tang? Nej, det tror jeg da bestemt ikke. Prøv faktisk, det forløb meget naturligt. Hvorfor blander du dig hele tiden så? Jamen, det kan jeg jo ikke lade være med. Du skal ikke... Du har bilet til kontoret. Din mor har ringet. Hvad? Jeg går nu, fordi min mor, hun har ringet. Hvor er simpelthen så dumt, så dumt, så dumt. Har din mor ringet? Det, okay. Baronna. Nå, det må jeg da vist lige... Det var en chaucé stenhård forklaring. Og ved du hvad det betyder? Det betyder, at du skal gå ind og trykke abonner på YouTube. Og husk at følge os på de andre sociale medier. I dag er vi også på EUC Syd, så gå lige ind og kig på EUC Syd struktør. Ikke også? Følg med derinde. I Kina, der spiser de ting med tang. Moin! En brostenhård forklaring. Og vi prøver lige igen. Det var en chaucé-sten for helvede. Og så er du på EUC? Ja. Hvordan stopper man?